I denne video kan du høre om, hvorfor sundhed, seksualundervisning og familiekundskab, også kaldet SSF, er vigtigt i undervisningen i skolen. Tine, hvorfor skal man have SSF i skolen? Jamen det skal man, fordi SSF det indeholder faktisk hele 14 temaer, blandt andet om grænser, digitalt liv, om relationer og følelser, krop og pubertet, sex og livsstil, og mange andre temaer, som er så vigtige for børns dannelse og forståelse af sig selv og hinanden. Så når alt kommer til alt, så handler SSF faktisk om trivsel og er en måde at angribe det her svære, men vigtige tema på. Simone, jeg ved, at man kan booke en genstandskasse ved CFU, der hedder Køn, Krop og Normer, som har en hel masse genstande, man kan bruge ind i det her fag. Hvad kan man bruge den til? Ja, det er rigtigt. Man kan booke den her genstandskasse og så få en stor samling eller udvalg af genstande med. Og dem kan man bruge til alt muligt. Mange af de genstande er jo det, som jeg vil kalde kønnet, og så kan man bruge dem til at snakke om, hvad for nogle forventninger vi har til kønnene. Hvad for nogle tabuer eller idealer, der for eksempel kan være. Sådan noget så simpelt som krømmel kan man bruge til at snakke om, hvordan vi for eksempel opdrager. Den lyserøde her hedder prinsesse Lillefe, mens den blå hedder superhelt. Så hvad er det, der vi for eksempel opdrager til, når vi bruger de her to versus en, der hedder sommer, som er lidt mere, skal man sige, inklusiv over for alle køn og sådan nogle ting. Det man kan med genstande, det er jo det her med at bruge noget fælles tredje til at snakke om emner, der kan være svære at snakke om, måske tabuiseret, som seksualitet, prævention, samtykke, alt det her. Men det kan også være en måde at gøre det lidt sjovt og tilgængeligt, ved for eksempel at hive pludselig noget undertøj frem, når man skal snakke om sex. Så man kan bruge genstande på rigtig mange måder til at få lidt spræl ind i undervisningen, men også rent fagligt til at styrke undervisningen. Simone, hvad er det her egentlig for noget? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er simpelthen et udskyldningsapparat, som man brugte tidligere i tiden i Danmark og andre lande. Blandt andet i 1800- og 1900-tallet. Så brugte man den her som kvinde, hvis man nu havde haft sex og ikke ønskede at blive gravid. Så kunne man fylde den her med noget vand eller eddike eller en eller anden hjemmelavet blanding. Hænge den lidt højt og så simpelthen skylle ud i skeden. Og håbe, at det fik alle sædrester ud, og man ikke blev gravid. Man kan bruge noget som den her til at snakke om prævention op gennem tiden, til at måske gøre det lidt sjovere, fordi der er nogle gange besynderlige genstande. De fleste, når vi snakker med elever om det her i dag, de kan måske hurtigt få en fornemmelse af, for den, det havde man måske ikke lyst til, eller var der ikke noget bedre, osv. osv. Så kan man jo også bruge det til at snakke om noget fælles tredje. I stedet for, at man snakker om måske elevernes egne oplevelser, som kan være sårbare, så snakker man om noget, der er lidt mere på afstand. Og det kan man jo også bruge til at dykke ned i kulturhistorien, og faktisk også bruge andre fag, for eksempel historie, eller dansk, eller samfundsfag, eller hvad det nu måtte være. Mm. Og noget af det, der er rigtig godt ved ssfkompass.dk, er jo blandt andet, at man kan finde rigtig mange af Simones læremidler derinde, og så kan man supplere dem med læremidler fra andre udbydere, som for eksempel Sex og Samfund, Red Barnet, Børns Vilkår og CFU's læremidler. Du kan booke en CFU-konsulent nær dig, som helt gratis kommer ud og laver et kursus i, hvordan du kan undervise i SSF, og hvordan du kan arbejde med læremidlerne på SSF-kompasset. Du booker direkte på ssfkompasset.dk.